Ikke engang en tredjedel af de mennesker, der normalt er med som frivillige skuespillere i Ribe-spillet, stillede op i år. Stykket handlede om åndssvage mennesker, og om lidt spørger vi, hvorfor folk fra Ribe ikke vil gå på scenen sammen med åndssvage. God aften, her er TV Syd fra Ribe. Vi skal møde verdens flotteste hunde. De kommer nemlig her fra byen. Og så skal vi se, hvad en kissel er for en. Der er kun 3 af dem i hele verden, og en af dem kommer her fra egnen. Vi kan da sige så meget allerede nu, at den har 4 hjul. Og hvad har undervognsbehandling med kunst at gøre? Det afslører vi i de kommende minutter. Her ligger Pava Poul. Han er god til at lave undervognsbehandling. Her er en kunstudstilling, og her står minsandten dronning Dagmar. Hele dagen i dag har Dagmar kunnet nyde de nye omgivelser på Slotsbanken uden for Ribe. Det er sandsynligvis første gang, hun har stået mellem en masse papir med rustbeskyttelse på, for det er faktisk, hvad vi ser her. Men her er Pava Poul igen. Bare han nu ikke faldt i søvn. Han skulle jo gerne være med i vores program i dag, så han kan forklare os, hvordan alt det hænger sammen. Ja, Poul Pava, de billeder, vi så ude på Slotsbakken i dag, det er nogle, du har malet. Hvordan er det gået til, at du er begyndt at male? Ja, det startede for en 4-5 år siden, tror jeg, på bagsædet af min forældres bil, hvor jeg sad og tegnede i en lille blok og lavede mærkelige figurer og ting og sager. Og min farmor sagde til mig, det er sgu flot, det der. Du ved, så er jeg sådan fortsat med det. Startede med at sætte mine ting i små skifterammer og havde en lille udstilling på caféen her i byen for 2-3 år siden. Og har så, du ved, sparet lidt sammen og fået råd til at købe lidt bedre materialer og arbejde med og sådan, du ved, udvikle sig. Og så fik du en rustbeskyttelsesstation, og så fik du den idé at bruge rustbeskyttelsesmidler i dine billeder? Ja, det er sådan set korrekt. I alle de her kasser, man kan købe med farver i, oil color, ikke? Der er sgu altid for lidt sort i, ikke? Og jeg har flere tusind liter sort ude ved mig af rustbeskyttelse. Og det er udmærket til at lave den første figur, ikke? Som man kan male, som man så senere hen fylder ud med farver, for det er jo ikke kun rustbeskyttelse, jeg bruger til det. Kræver det nogen sådan særlige talenter at være maler? Nej, det tror jeg sgu ikke, det gør. Altså, jeg tror, det kræver først og fremmest, at man tror på sig selv, ikke? Man kan købe, jeg har noget ganske almindeligt papir, helt almindeligt, for det er sgu ganske almindelige bundmåtter, som jeg lægger i bilerne ude på mit center derude. Det koster 2 kroner stykket, og så skal man selvfølgelig have nogle farver og en ramme, alt afhængig af, hvor mange penge man har. Man kan starte med at købe en skifteramme eller en bedre ramme til et par 100 kroner. Og så skal man, synes jeg maler indtil jeg er tilfreds. Og når jeg er tilfreds, så sætter jeg lige en ramme, og så tror jeg på det, som jeg har lavet. Godt, vi vil gerne have, at du begynder nu her, og så vender vi tilbage senere. Lad os se, hvordan du gør. Ja, vi sender jo fra Ribe hele ugen, og derfor er det selvfølgelig lokale Ribe-musikere, der kommer med musikken. I dag er det en gruppe, der kalder sig Yeah, Yeah, Yeah. De spiller nummeret I Think It's All Right, et nummer, de selv har skrevet. Looking at something in that mirror hanging on the bright side, you can see that it is hard to feel pain. Anybody they want it away, a better day today and not tomorrow. Give them what they want, it's so they can not do what they want to do in the spare time. We are all living in a supervision. Things alright, I think it's alright now. Things alright. It's alright now, things alright. I think. I think it's alright, just to do what we want to do. We can
Thomsen, man kan jo næsten ikke sige ribe uden at sige stork, og jeg ved, at du har ringmærket dem i mange år og forsket lidt i dem. Hvad er det egentlig for en fugl, storken? Ja, det er jo en folkekær fugl. Den opfattes af mange gennem århundreder som en lykkens fugl, der hørte til hos mennesket. Det var der, den kunne finde sin redeplads. Det var stråtag. Det var let at anbringe rede den gang. I dag er det jo fast tag, og der er det ikke så let. Men der hjælper man storken med at lægge et grundlag, altså et hjul eller en anden form for rede, som der også er gjort heroppe i Ribe, hvor der jo lykkeligvis er 4 unger i år. Er den sådan lidt doven, siden den gerne vil have, at vi bygger reder for den? Nej, det er den ikke. Den er oven i købet meget flittig, hvis den er motiveret og slæber til. Og det kan jo blive meget store bygningsværker med en masse pinde, som jo efterhånden formuller. Og det er en stor belastning for mange tage. Hvorfor bygger den ikke sin rede ude på landet i en fredelig lille skov i stedet for? Den har nok været skovfugl en gang, men det er den slet ikke mere. Det er jo dens fætter, kan man sige, den sorte stork, der udelukkende bygger i skove. Men den har altså knyttet sig så fast til mennesket, at den altid er i nærheden af menneskelig beboelse. Kan den godt lide mennesker, tror du? Det ved jeg ikke, om en stork kan lide noget som helst, altså. Men den holder i hvert fald til, og det er givet, at mennesket kan lide den. Det er der mange eksempler på. Har den noget sådan til fælles med mennesker, storken? Ja, det ved jeg ikke. Den skal have noget at spise, og den skal hvile sig. Det er noget væsentligt i enhver organismes liv. Men ellers synes jeg ikke, man sådan kan drage paralleller imellem dem i øvrigt. Jeg har ladet mig fortælle, at den er monogam. Er det rigtigt? Det er rigtigt, at den er monogam. Altså et par holder sammen, så længe det er muligt. Det er jo en lang tur, den tager på hver eneste eftersommer her, sidst i august, 1. i september. Der flyver den de her 12.000 kilometer til Afrika. Og det ved vi jo noget om, netop fordi ringmærkningen er blevet opfundet af Mortensen, altså H.C. Mortensen i Viborg. Han fandt ud af at sætte en ring på benet. Det var nu ikke storken, han startede med. Jeg tror, det var stære, han startede med. Men så kom han i tanke om, at storken var et godt objekt for sådan en ring, sådan at man kunne få noget at vide om dens vaner, altså også når den ikke er her. Godt, så ved vi det, vi ved om den i dag. Tak skal du have. Goddag, Erik Alderslev. Ja, i går kom du i en af dronningens gamle biler, en Daimler, og i dag kommer du i hvad for en? Ja, en virkelig meget speciel bil. En Kissel hedder den. En amerikaner fra Wisconsin fra 27. Jeg sagde i indledningen, der kun var 3 af dem i hele verden. Er det rigtigt? Det er rigtigt, ja. Det er den her, så er der en i Sverige, og så er der en i museet i Hartford. Familiens eget museum. De har 7 stykker stående, men forskellige typer. Ikke 8-cylinder, som vi ser her. Du skal lige fortælle mig, der er noget helt specielt med askebæret inde i den her bil. Hvad er det? Ja, den har været ret forud for sin tid. Der fandtes jo hverken elektriske cigartænder eller lighter eller noget som helst. Så man lavede en helt anden anordning, som man kan se herovre. Der kommer tændstikkerne op, når man løfter i den lille knap. Og de er for øvrigt heller ikke helt nye længere. Der står en øre på æsken der. Men det er jo stadigvæk kun for de rige i 1927. Ja, det tror jeg, det var. Det var kvalitetsbil, de lavede. Jeg kan se, at der er mennesker og hunde inde i bilen her. Jeg synes, de skal komme ud. Der er jo ikke aircondition derinde. Det var der jo heller ikke i dronningens bil i går, jo. Nej, i dag har vi en helt speciel last med også. Verdens 2 flotteste hunde, jeg har med i dag. Må jeg lige høre, hvad for en af dem er det, der er verdens flotteste hund? Det er den, der går for, selvfølgelig. Det er den, der går for, selvfølgelig. Ja. Gå over til Chris, og så vil hun snakke med jer om lidt. Hvorfor køber du sådan en bil? Ja, hvorfor kører man sådan en? Når man interesserer sig lidt for biler, så finder man lidt her og lidt der måske. Og så faldt jeg over Kissel ved en tilfældighed. Hvor har du købt den henne? Jeg købte den på Fyn. Har den stået i Danmark i mange år? Nej, nu har den stået i Danmark i 2,5 år. Oprindeligt har den været importeret til Norge. Der har været en importør i Oslo, hvor den har været importeret til fra Ny. Og
Det har han så været anvendt som transportmiddel fra banegården op til Fjeldhotel. Og det ses tydeligt også, at det er en stor bil med 7 sædepladser i. Det har faktisk en form for taxa. Hvad har du, siger du? Det har været en form for taxa. Det har været en form for lokal fjeldtaxa i Norge? Ja, det har det faktisk, ja. Hvad for en af dine biler kommer du med i morgen? Ja, det bestemmer holdet. Om det skal være en Rolls eller en Mercedes 450 SL, nu skinner solen jo. Eller det kunne være en Lincoln med aircondition og det hele i. Ved du hvad, vi tænker over det, og så ringer vi til dig og bestiller en af dine biler i morgen. Ja, den er helt fin. Ja. Nu sagde vi, at det her det var verdens flotteste hund. Hvad skal det egentlig sige, verdens flotteste hund? Ja, verdens flotteste hund. Det er jo nok ikke verdens flotteste hund. Det er verdens flotteste hund inden for racen. Hvad er det egentlig for en race? Det er en langhåret hønsehund. Langhåret, det kan jeg godt se. Hvad kommer hønse fra? Hønsehund kommer jo fra, at det er en hund, som bliver brugt til jagt for at finde agerhøns og fasan ude på markerne. Hvorfor er den her flottere end den der? Det er en kraftigere hund, og den er lidt ældre, og den har en lidt bedre udstråling, når den skal føre sig frem i ringen. Gider I ikke lige at prøve at føre dem frem i ringen en tid her? Ved jeg ikke, Erik, hvad siger du? Er du egentlig helt enig med Henrik i, at det er hans, der er den flotteste? Ja, nu er det, men det er ikke sikkert, det bliver ved. Hvad kan du gøre for at få din til at blive flottere? Ja, for det første, så synes jeg, at den har hårdbragten til det, og den mangler lige det her med at cykle de her 25-30 kilometer hver eneste dag, sådan i 3-4 måneder eller sådan noget. Så tror jeg, det kommer, så tager han. Det er det, der skal til? Ja, i det her tilfælde tror jeg, det er. Hvor meget motion får din hver dag? Den bliver luftet 3-4 gange hver dag. Tusind tak skal I have, fordi I kom. Ribespillet opføres hvert år. Mere end 100 frivillige mennesker her fra Ribe stiller normalt op som skuespillere, men i år var der kun en tredjedel, der meldte sig. I år handlede stykket om de åndssvage mennesker, som i mange år har boet på institutionen Ribelund her i byen. Og på Sebunde var det derfor, fordi folk skulle på scenen sammen med de åndssvage, for de spillede jo med. Var det derfor, at der var sådan en begrænset interesse fra de såkaldt normale? Nej, altså man kan sige, at det er lidt anderledes spil, end vi er vant til. Vi er vant til at have et historisk spil. Et spil, der handler om 1600-1700-tallets Ribe. Vi har så i år ment, at vi skulle have et mere moderne spil, og så hopper på Ribelund, åndssvageinstitutionen, som jo er en del af udviklingen i Ribe gennem de sidste 90-100 år. Det er jo sådan, at det er så nyt, at der er mange folk, der stadigvæk ved, hvad der er foregået inden for åndssvageinstitutionen. Og jeg tror, at det har fraholdt en del i at medvirke, fordi hvad skulle man medvirke med? Skulle man ind og spille åndssvag, eller hvad skulle man ind og medvirke som? Men har du ikke kunnet forklare dem det? Jo, men altså, da vi startede med at lave projektet omkring Ribelund, det var i slutningen af september-oktober måned sidste år, der var manuskriptet ikke færdigt. Manuskriptet er kommet til hen ad vejen. Vi havde ikke helt præcis fundet ud af, hvordan skulle eventuelt åndssvage eller handicappede medvirke i stykket. Men må jeg prøve at spørge dig, hvad har folk sagt til dig om, hvorfor de ikke ville være med? For der er jo mange, der har meldt fra jo. Man har haft et forbehold over for, hvad kunne man finde på at vise i sådan et stykke omkring Ribelund? Kunne man finde på at vise nogle af de ting, som er foregået derude? Man har kendskab til celler, man har kendskab til gårde, hvor folk vil lukke ud i, man har kendskab til spændetrøjer og svedekasser osv. osv. Men er der sådan et forbehold for at komme i nærkontakt med det, der ikke er helt normalt? Jeg tror ikke i Ribe. Altså, i Ribe ser man jo, at handicappede går rundt i bybilledet, og jeg tror også, at handicappede i Ribe er taget med i bybilledet som ganske almindelige mennesker. Men i hvert fald har folk ikke meldt sig? Vi har manglet nogen, ja. Jens Hollænder, hvad var din rolle i stykket? Sådan en fattig bonde, du. En fattig bonde? Ja. Lad os se et lille klip fra stykket. Vi kommer ind der, hvor de åndssvage er flyttet ud fra institutionen og flyttet ud i byen, ud i det såkaldte virkelige liv, som det jo faktisk sker i de her år, at Ribelund udtyndes. Og der vil vi komme ind i Ribespillet, altså der, hvor de åndssvage er gået hen for at besøge deres nye naboer. Viggo, det er vores nye nabo, der gerne vil hilse på os.
Goddag. Ja. Det er ikke tid til. Mona, sæt lavkage på bordet, og vi rydder op. Nej, vi rydder ikke op alligevel. Det er ikke tid til heller ikke. Frida og Geo, kom med. Jeg giver en omgang med vores sælhunden. Hurtigt. Kom så. Ja, Nicolai! Ja, kom nu. Tag videre, kokbror. Jeg tror, vi i fremtiden bliver inviteret i byen ret ofte. Kom så. Sætter du kaffe på? Ja, jeg gør. Synes du, du er en nabo, vi Jo. Ja, det var ikke dårligt. Du tager. Ja. Ja. Du har inviteret Jan, har du ikke? Jeg har inviteret Svend. Ja. Nej, du er Svend. Hallo, Svend. Velkommen til. Velkommen, ja. Har du lavet i gartneriet i dag? Jeg har ikke i. Nå, det er godt. Jens Hollænder, det var dig, vi så her, da vi kom hjem fra gartneriet. Ja. Var det sjovt at være med i stykket? Ja, jeg synes også du. Hvorfor var det sjovt? Jo, alle kameraer kom med. Alle piger kom sammen med alle sammen. For amatørhold. Var det at være sammen med de andre mennesker? Ja. Var det rart? Ja. Kunne du tænke dig at være med igen næste år? Ja, muligvis du. Muligvis? Ja. Hvad kommer det an på? Han på ham bunden at sige til først. På ham bunde, der sidder her? Men hvis jeg spørger dig, har du lyst til at være med næste år? Ja. Det har du? Ja. Bunde, har åndssvage mennesker nogle evner som skuespillere? Jo, vi har jo set, at de i det projekt, vi har haft kørende, kunne fungere sammen med amatørskuespillerne. Og det er selvfølgelig også, fordi man fra Dagmarskolen, som har medvirket, altså den lærerstab, der medvirker, har lavet teatertræning og har været inde og gennemgå rollerne med den. Fordi der er jo kun 2 af dem, der har været med, af de 11 handicappede, der er med, der kunne læse og skrive. Hvordan har de andre lært replikkerne? Dem har de lært hen ad vejen. Altså, det er jo selvoplevet oplevelser, mange af tingene. Og så har de lært det sammen med instruktøren og lærerne på Dagmarskolen. Der er de i løbet af hele foråret og forsommeren indøvet det her stykke. Jens Hollænder, kan du læse? Ja, lidt du. Ja. Men hvordan har du lært dine replikker så? Er du simpelthen ved at læse, eller hvad? Nej, ud af hovedet. Ud af hovedet? Ja. Ja. Altså, er det Bunde, der har fortalt dig, hvad du skulle sige, eller hvad? Nej, ud af hovedet. Altså, de har jo lavet det sammen med vores instruktør, som har været dernede en gang om ugen. Ja. Om en uge, det er det her. Ja. Det er det simpelthen. Ja. Så du har fået at vide, hvad du skulle sige, og så har du bare husket det? Ja. Får de også lov til at være med næste år, Bunde? Det formoder jeg. Altså, vi har ikke fundet ud af, hvad stykket skal handle om næste år, men vi har fået en ny gruppe, som er interesseret i ribespil, og det skal vi også tage hensyn til i det spil, der skal laves her i 92. Så hvis de kommer og siger, at vi vil gerne være med, så synes jeg, at vi har en forpligtelse til at finde en plads til dem også, ja. Ja, Ribe har som bekendt jo været kendetegnet af den store åndssvage institution Ribe Lund, som altså har ligget herude som en massiv klods i mange, mange år. Nu udtyndes der som nævnt, men altså Ribe Lund har været et af Ribes kendetegn. Et andet har selvfølgelig været den mere end 1000-årige historie, som denne by rummer. Vi har taget med Ribes antikvar Stig Jensen med derude i byen, hvor det hele begyndte. Ja, det er lige her, hvor vi står. Det er faktisk her, det sker. Og det er ikke bare Ribe, det starter her. Det er faktisk, man kan sige, at det er Nordens ældste by, der anlægges her. Her på nordbredden af Ribe Å, der ligger man i en 1,5 meter lang bræmme, en by. Det starter med at ligge en gade, en langsgående gade, og så lægger man parceller ned på hver side. Og det er en stor begivenhed, planlagt fra starten. Hvem har planlagt den begivenhed? Ja, det er kongen, der står bag ved det, og den er gammel. Den går tilbage til 705. Og det er faktisk sådan, at hvis vi siger, at Hedeby er jo en gammel by, den er fra 810. Der er altså 100 år imellem. Og hvis vi inden for det nuværende danske område skal tage den ældste by, så bliver det sådan noget som Aarhus fra omkring 900. Så altså, det er en virkelig gammel sag, vi har med at gøre her. Jo, men hvordan kan I være så sikre på, at det passer helt præcis med årstal og så videre? Årstal kan vi sige sikkert, fordi vi har gravet her, og vi har fundet egetømmer, at der kan der bestemmes ved hjælp af årringene. Man ser på årringen, og så kan man se, hvornår egetømmet vokser, og hvornår det bliver fældet. Og på den måde kan vi sige, at det er i 705 Ribe etableres her. Så det er en sikker måde at datere det på. Og vores
vores udgravning har så samtidig fortalt os noget om strukturen på stedet, med parcellerne, som området var inddelt i. Så sad håndværkerne hver for sig på deres parceller og arbejdede mod så at betale afgift til kongen, som kontrollerede markedsfreden på stedet, havde soldater til stedet her for at garantere, at man ikke blev gokket i hovedet, når man sad og handlede, og til gengæld betalte man så skat. Hvad handlede man med? Hvad arbejdede de med? Mange forskellige ting. Hvis vi ser på det helt aktuelt, hvor vi er nu, så står jeg oven på værkstedet, hvor bronzestøberen sad og lavede smykker i bronze, men også i sølv. Lidt længere derhen, midt for huset, der sad perlemageren og lavede de flotteste glasperler. Jeg har taget et par stykker med for at se, hvad han formåede. Det er faktisk ikke små ting, når man kigger på det. Det er virkelig kan måle sig med, hvad man lavede syd for de danske grænser, altså ned i langs med Rhinen på det tidspunkt her. Det har været førsteklasses håndværkere, der har siddet og arbejdet her. Man handlede, det var en stor import af glas, især drikkeglas fra Frankerriget, fra Rhinegnene. Og de er i så store mængder her, så vi er sikre på, at det her må opfattes som et transitknudepunkt. Man kan sige, at på det tidspunkt er Ribe en del af Skandinavien, men det er samtidig hængslet mellem Skandinavien og Europa. Det vil sige, at det Ribe, vi ellers ser, når vi går rundt i byen, det er i virkeligheden slet ikke det gamle Ribe. Nej, det er jo det moderne Ribe over ved Domkirken. Middelalderens Ribe med gaderne fra 1200-tallet, husene fra 1500-tallet. Nej, det gamle Ribe, det ligger herover, men det er samtidig byen under vores fødder. Man kan ikke se noget. Hvordan går det her, Poul? Det går udmærket. Nu skal det skrider, som du kan se her. Jeg skal lige have lidt godt papa her. Sådan, mere vil jeg ikke gøre ved det lige her nu. Hvad forestiller det egentlig? Det ved jeg sgu egentlig ikke rigtigt. Du er ikke med mig ud at spise i stedet for? Du skal hjem og vaskes først, tøj i hvert fald. Der er noget med, at du normalt ikke sælger dine billeder, Poul, ved jeg. Ja, det er korrekt. Når jeg, du ved, endelig sætter lige en ramme, ikke? Og så er det så fordi, at jeg tror på, at det her, det føler jeg for. Og så skal det også koste noget, selvfølgelig. Så jeg er måske god til at forlange i den gode ende af hvad skal man sige, af prisen, ikke? Og folk siger gerne til mig, ikke? Ja, men du har ikke noget navn endnu, vel? Jeg siger, jamen Robert Jacobsen, han har 2 navne. Jeg er 3, Poul Pape Lausen, ikke? Så det må være nok, men det vil de ikke tage for vare. Men det her, det er til salg? Ja, det er jo sådan set til salg. Det her billede her, det har jeg lavet beslutning for, at det skal gå til et godt formål. Og det skal gå til Folkekirkens Nødhjælp. Så jeg har fået, nu har jeg sat og lavet det her. Hvis det er så en, der kunne tænke sig at købe det, så rammen eller noget, det er ikke noget, der skal betales, så det går ubeskåret til det. Det vil jeg godt støtte. Det vil sige, at du tæller den til salg til højest bydende til fordel for Folkekirkens Nødhjælp? Det gør jeg, ja. Hvorfor lige Folkekirkens Nødhjælp? Ja, hvorfor Folkekirkens Nødhjælp? Jeg er ikke bange for at sige, at jeg er en kristen mand. Vi har også Kræftens Bekæmpelse og mange andre gode fronter og ting og sager, men jeg tror Folkekirkens Nødhjælp bliver brug for det. Godt, og alle der mener ligesom Poul Pape Lausen her, at Folkekirkens Nødhjælp godt kunne bruge en ekstra skilling, og som så desuden har lyst til at eje det her flotte billede, kan ringe ind og byde på det på TV Syd, på vores automatiske telefonsvarer, på telefon 74 53 05 11, og husk at efterlade navn og telefonnummer. Det færdige billede får vi at se her i morgen, kommer det færdige billede ind, og på fredag får vi at vide, hvem der har købt det, og hvor meget de har givet for det. Ja, her fra pladsen foran Hotel Dagmar siger TV Syd tak for i aften. Vi vender tilbage i morgen, blandt andet med historien om et rejseselskab med rige amerikanere, der er kommet hertil for at følge i deres forfædres fodspor. Vi skal også se en video om, hvordan en japansk forretningsmand bruger Ribe for at sælge sine varer hjemme i Japan. Men det bliver Ribe Orkestret Yeah Yeah Yeah, der slutter vores program i dag med deres nummer In the Mood. På gensyn i morgen. It's very early in the morning. The sun's shining through my window. I look myself in the mirror, put up my hair and brush my teeth.
been working like a dog, working every day from 8 to 4. I'm just waiting for the weekend to have some bills with my friends. I'm in the mood, yeah. I'm in the mood to do anything. I'm in the mood, yeah. I'm in the mood to go and touch it up. I'm in the mood, yeah. I'm in the mood to give you loving. I've been working like a dog, working every day from 8 to 4. I'm just waiting for the weekend to have some bills with my friends. Every time I've been in town, my head and body is shaking. I promised myself not to do it again. The very next day, on the road again. I'm in the mood, yeah. I'm in the mood to do anything. I'm in the mood, yeah. I'm in the mood to go and touch it up. TV2 Aften. De skal